Halløj, jeg havde lavet en anden en, men jeg ændrede den. Og så nu vil jeg vise jer, at jeg vil takke nogle mennesker. Jeg fik gjort det lidt forkert lige før. Jeg har en kat, der er ret så dum. Han stikker af alligevel. Så kom ind. Ja, der bliver han inde. Det er lov at høre lige med, at det er climax, jeg hører. Og skat, det er din, den her. Så før jeg kommer til at lukke, så kommer jeg til at ramme min æde. Den dufter udmærket. Til min men lige lidt en gang. Den her. Jeg tager lige Mies, eller Mie, min kæreste, ind i den her, fordi at, så kan I mor måske se, at, kan du så dy dig, Piers? Du skal ikke med ikke gå ind i ledningen, mand, de dumme dyr. Skal I lige høre en gang? Er I klar til at se her? Den ene. Den anden. Her er den der, jeg snakker om, og rejseholdet. Kan I se? Ah, Donnie Bird! Ah! Nå. Nå, det var en takkevideo. Så jeg håber virkelig, at I vil se. Jeg skriver en beskrivelse. Først vil jeg takke min moster for at have gemt et billede. Normalt var der et andet billede i, men det puttede jeg om her før og satte det ind i. Jeg skal lige se en gang her. Puha. Bare man kan se det i hvert fald, og det kan man godt. Det er så min mormor. Det er min mormors ekskæreste, som hedder Carsten Andersen, som han har født ikke Facebook, men alligevel. Det er ham, der har lavet det, så vi får en størrelse. Og jeg havde lige tilfældet sådan ham. Normalt er det min fætter, er I klar? Nå, og det næste takningsværk. Det er min kærestes mor, som har givet mig en trøje. Det vil så sige Mie, som jeg er sammen med jo. Hun fik jo også en. Men prøv lige at klukke engang, vende lidt engang her. Okay, jeg har sådan lidt. Det her, det er bagsiden, I tænker nok. Nå ja. Det er da også en trøje, men når man vender den op, er I klar? Wow! Så har den sgu lige pludselig piercing i øjenbrynet og i næsen, ikke? Lad os se, meget genialt. Det er meget sjovt. Fire mærker til én trøje, ikke? Mange forskellige mærker. Den er bare fed, den er. Kan I se det? Så troede min mor, at det var sådan nogle en rigtig piercing der, man ikke bare selv kunne bruge, når du der sindssygt ting, jeg var. Den er jo kæmpe, mand. Tusind tak for trøjen. Og jeg håber, at de fleste af jer fik set den her film her. Hvis vi tager rytmen der, sådan ville det være. Er I klar? Skru lige lidt op, så starter vi lige lidt forfra. Jeg beklager, men jeg har fået det for varmt. Er I klar? Tak for gave, ja, tak for gave, tak for gave. Jeg er så glad for det. Tak for gave, og tak for gave, og tak for gave, og tak for gave. Thank you.
Nok om det. Så vil jeg bare sige, at at livet er rigtig perfekt med Mie i mine tanker. Og jeg vil sige, at det er jo ikke nogen hemmelighed, men at snakke med flytning. Prøv lige at dyrke mit ur. Jeg vil se, hvad klokken er. 3 dage for mig. Nå. Jeg vil sige, at jeg har faktisk også for et times tid siden der i bad. Det var faktisk helt godt, for jeg havde virkelig langt skæg. Det var helt vildt. Og selv hernede. Men nu her er piercing. Jeg skiftede den her. Da vi var på bakken her. Ja. Den 4. juni. Var jeg kraftedeme så uheldig, så jeg tykkede på et stykke spare ribs. Så knækkede den her i, der lignede en tissemand. Skråstreg en penis, som man kan købe ind på piercingpusher.dk. Og jeg håber, I så med. Mange tak, og jeg tagger nogle navne i den, som jeg synes, ja, har gjort det godt. Og det er jo sådan set bare min moster og Mies mor, og i det hele taget også Mie, men alle er jo med til at gøre noget godt, men det er jo bare lige de der to ting der, som jeg synes var godt, ikke? Vent lige lidt. Min kat er altså helt vildt crazy. Kom ud, hvis det er det, du vil. Og vi stopper, og jeg undskylder min hostevær. Det har jeg bare engang med.